Hej alle sammen, og velkommen til den her lille hurtige video. Jeg har endelig fået en lille smule lys ind på mit værelse, men venter stadigvæk på lidt mere. Jeg har bestilt nogle ting, som I kommer til at få se i mange flere videoer, rigtig mange videoer. Og øger kvaliteten på mine videoer en hel del, faktisk rigtig, rigtig meget. Så det glæder jeg mig sindssygt meget til. Jeg har modtaget en lille del af det sæt, som jeg nu har købt. Og så regner jeg måske også med at bruge det til, når jeg skal livestream lidt, og hvem ved, ja. Så kan I forvente mere af sådan nogle videoer her. Og I kan forvente flere videoer af alt, hvad I har ønsket inde på den video, hvor jeg spørger om det. Det har jeg taget til mig, og så har jeg optaget en masse forskellige. Og Photoshop er jo taget til mig, som jeg sagde. Og dem kommer der også mange flere af. Lige for tiden er jeg lidt travlt, så jeg ved ikke, hvilke videoer det er, der kommer ud. Jeg har en uge her, hvor jeg er i gang med sådan noget innovationscamp. Og ellers så er jeg, skal jeg også lave et spilprojekt færdigt, og jeg skal op til en terminsprøve i næste uge. Så det skal jeg også læse op på. Så jeg har lidt travlt. Men jeg må tage det, så det kommer, og så må jeg håbe, at I kan bære over med, at det ikke er sikkert, at der kommer en video ud hver dag. Men jeg prøver på det. Jeg kan jo egentlig, jeg vil gerne vise, hvad det er, jeg har fået, men så alligevel ikke. Det kan jo prøve at gætte jer til eventuelt, hvad det er, jeg har fået. Og så er der egentlig ikke rigtig mere i det. Jeg arbejder lidt på noget med min launchpad her, se om jeg kan få lavet nogle videoer med det, men det er svært, fordi mange af de ting, man vil lave, er jo typisk med sangen, som er copyrightet. Og det er fucking nederen. Jeg hader det. Det er så nederen. Fordi jeg vil virkelig gerne vise det, jeg øver mig på, men det kan jeg jo ikke rigtigt, fordi det er copyrightet. Ja. Hvis I ikke har lagt mærke til det også, så i min sidste video var der faktisk noget rimelig lækker musik på. Og det er fordi, at Maze simpelthen har sørget for at skaffe os et helt musikbibliotek, som har sygt god kvalitet af sange og rigtig super godt udvalg. Det er et fantastisk udvalg, det er helt vildt. Altså jeg var helt sådan, YouTube-orgasm over at få fat i det der bibliotek, der fordi det var nogle sindssyge sange derinde. Altså jeg sad og hørte sindssygt mange gennem, og jeg blev bare mere og mere hype på at få fat i det musik, hedder det jo så. Men ja, det kan jeg også forvente. Det kommer jeg til at bruge rigtig meget af, og der kommer til at være nogle sketches, kunne jeg godt forestille mig, at jeg kunne finde på at lave. Jeg ved ikke, om det bliver det med, altså. I hvert fald, jeg skal snart op til Pjavn i naturen, og det bliver en rimelig sjov form for Pjavn i naturen, så det skal jeg også glæde jer til. Og så ellers så håber jeg, at I vil se med videre på min kanal. Det bliver større endnu, så hæng på, og så ses vi en anden gang, ikke? Skal vi lige lave en klassisk YouTube-farvel. Hej hej!